Vi står här med Mads Albeck efter debuten för IFK Göteborg. Hur var det där ute, första besöket på Gamla Ullevi? Ja, det var et rigtig fint besøg. Fantastisk opbakning af supporterne og hele stadion. Det var jeg overrasket over. Det var ikke, hvad jeg havde troet, at det var så vildt, så jeg glæder mig til at spille flere kampe her på Ullevi. Det var en kæmpe oplevelse, og stor tak til alle supporterne her i Göteborg. 4-0 direkt i et derby. Kan det blive bedre? Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, det var en bra kamp. Vi spillede fint. Vi faldt lidt i niveau, da de fik et rødt kort. Men ellers synes jeg, at vi trykkede fint på og score 4 mål og vinde. Det var en fantastisk debut og fantastisk for fansene og klubben at vinde i et derby. Vad fick du för instruktioner från start, från Jörgen? Jamen, at jeg skulle spille selvfølgelig fra start, og jeg skulle gå ind og tage del i spillet, og vi havde nogle snakke inden kampen og her under træning omkring de defensive og offensive taktiske gøremål der, og det synes jeg lykkedes fint til sider. Jeg synes, det var en fin debut, og det skal nok blive bedre med tiden. Hur passar IFKs spel och allsvenskan från dina tidigare matcher för i Danmark och Holland? Ja, men jeg synes, det her var et vældig fint niveau. Nu blev det selvfølgelig en anderledes kamp, da de fik rødt kort, men jeg synes, det var et fint niveau. Godt tempo, og tilskuerne gjorde selvfølgelig også, at det blev en kamp med masser af energi og sådan noget. Så det var en fin oplevelse, og det er noget, jeg glæder mig til at prøve mere af. Ganska skönt med danskt mittfält med Riks och Ankersen. Hur funkar det samarbetet, tycker du? Ja, det fungerer fint. Nu må de lære mig at snakke lidt bedre svensk. Det skal nok komme. Nu har jeg lige været i Frankrig og har lært at snakke fransk, så nu må jeg hellere lære at snakke svensk også. Men det er dejligt, der er et par danske kompiser her. Men de svenske drenge virker også rigtig fint, så det bliver ikke noget problem. Nu leder vi med 10 omgångar kvar av Allsvenskan. Fixar vi detta i höst? Fixar vi guldet? Det er jo målet, og det er jo det, jeg går efter, og det er også det, klubben går efter, så nu handler det om at komme ind i en bra stime igen, som de var i før. Nu har de fået lidt mindre gode resultater. Nu handler det om at være skarpe og være klar mentalt og fysisk og virkelig angribe kampene. Så er jeg sikker på, at vi kan gøre en fin høst og virkelig være med i topstriden. Det skal nok blive spændende. Tak så mycket och grattis för 3 poäng. Tusind tak. Tak snälla. Det var så lidt.